Jeg kiggede over, da vi med derovre, da vi kom ned.
Rent faktisk var det i går mandag, og da jeg var hos borgmesteren, så sagde han, nej, den 1. september, de ligger derovre, og de kan bare afhente så længe lager haves. De ligger hos Red Squares salgsbud. Så er der ikke så meget andet at sige, at vi er ved at være klar. Holger er så fantastisk. Og Per er endnu mere fantastisk. Jeg har aldrig nogensinde været til et arrangement, hvor en konferencier har præsenteret den næste konferencier, som så præsenterer den næste, og det er mig. Og jeg præsenterer så ikke nogen konferencier, jeg præsenterer noget musik. Det var på Frederiksberg, det var i maj. Jeg fik en pige kæm, og det var dig. Du var 17 år, jeg lige så, det var på Frederiksberg, af Hit House Lå. Det er en ny tekst, Ole. Det er en ny tekst, du har skrevet til denne her. Det er jo to værste. Ej, det er klart. Er med mig anden værste, kan I teksten ikke også? Det var på Frederiksberg, hvor Hit House Lå. Peter B. og jeg kom op og stå. Her drak man sodavand, det kunne forslå. Det var på Frederiksberg, hvor I har slå. Super! Godt, Ole! Yeah!
Rockstar. Helt afsnit. Sommerfødsdag. På en måde rockbogs for os. Også. Tak for nu. Tak fordi I var venlige. Tak fordi I har lyttet efter. Og god fornøjelse resten af. Thank you.
Tusind tak alle. Yeah.
called rock and roll. Two, three, four.